det her det bliver til noget, hvad vil det betyde for kommunen? Jamen, jeg synes, det er spændende, at det her er jo en helt ny driftsgren, som er en stor mulighed for landbrug i Djursland, som også har nogle kommercielle værdikædeperspektiver i sig, som jeg synes er rigtig, rigtig spændende.